Hej og hjertelig velkommen til et nyt FM-eksperiment. Vi har lavet en ny liga i den danske Superliga. Vi har simpelthen tilført en masse klubber fra Norden. Henholdsvis fire fra Sverige, fire fra Norge og to fra Finland. Så den danske Superliga ser nu sådan ud. Jeg har byttet nogle hold ud med det danske hold. Det vil sige, at for eksempel hvis vi tager Finland, den bedste finske række, jamen der spiller nu Hobro og Lyngby. De er byttet ud med noget finsk. Og så har vi for eksempel i Norge, der spiller der er fire danske klubber nu. Det er Randers, Nordsjælland, AGF og OB. Og i den svenske, også lige tage den sidst her, den var der, sådan der, der spiller nu AC Horsens, Silkeborg, Esbjerg og Sønderjyske. De har faktisk allerede spillet nogle kampe, kan jeg se. Det havde I vist også i den svenske. Der kan vi da se, at der er nogle af danske hold, de kan AC Horsens klare sig der meget godt i den norske, svenske liga. Skal lige prøve at se Norge, der har de også spillet. OB, AGF ligger nede i bunden. Nordsjælland med op toppen. Det er Randers også. Det er ret stærkt faktisk. Hvad med i den finske? Hobro ligger nummer 2. Og Lyngby nummer 9. Det ser jo meget godt ud. Men vi skal have fokus i det her afsnit. Der skal vi have fokus på Superligaen. Og jeg tænker, at vi kører. Det er den nyeste opdatering. Det vil sige, at alle spillerne er sådan som Bentner, som vi så i går. Han er med for FC København, mener jeg. Lad os tjekke. Jo, det er han. Og vi kører et, lad os sige, lad os starte med et par måneder. Vi prøver at simulere frem til, lad os sige, 1. oktober. Og så ser vi, hvordan ligaen ser ud. Den 1. oktober 2018, den her nye nordiske sammensætning, vi har lavet. FCK er selvfølgelig favoritter. Hov, prøv at. Det kan være, vi lige skal... Stop. Det kan være, vi lige skal se, hvad er predictions, altså hvad er forudsigelserne til Superligaen med det nye hold. FC København er klar favorit, eller de er favoritter. Så er vi Rosenborg, Brøndby, Midtjylland, Molde, AIK, OB, Hammarby, Vålerenga, Strømgodset, IFK Göteborg, HJK og SJK. Så de danske klubber, de er altså med i top 7, og tre af dem er altså med i top 4. Det er kun Rosenborg, der skulle udfordre FCK, Brøndby og Midtjylland. Vi må se, om det passer. Jeg tror, det bliver en kamp mellem Rosenborg og FC København. Det kan det ikke være den helt store tvivl om. Men vi simulerer frem til 1. oktober, og så må vi se, om FCK ligger nummer 1, eller om Rosenborg ligger nummer 1, eller en helt anden klub. Det bliver spændende at se. Jeg er tilbage om et øjeblik. Så har vi spillet et par måneder, eller der er simuleret et par måneder, og vi må bare sige, FC København er nok det stærkeste hold i Norden. Det kan der vist ikke være nogen tvivl om. De har spillet sindssygt godt. De har stået en uge gjort dumme af Brøndby. Ellers så har de faktisk vundet alle deres kampe. Hammarby 2-0, Strømgodset 2-1-0, Rosenborg 2-1, SJK, Molde, AIK, AC Midtjylland, OB, Göteborg er blevet slået. Og de spiller også Champions League. Så FCK er klart det bedste hold lige nu i Danmark, eller i den her nordiske liga. 31 point i 11 kampe. Nummer 2 er Molde med 22 point i 11 kampe. Så det tyder i hvert fald på, at FC København er Nordens stærkeste hold, som det ser ud lige nu. Og jeg tror også, de er det eneste, der er med i noget europæisk fodbold. Og vi har Rosenborg er med i Europa League. Det ser jo fornuftigt ud. Fornuftigt. Så lige nu tonser FCK mod et mesterskab i den her nordiske liga. Vi må se, om de kan holde ved. Jeg tror, at de kommer til at klare det rigtig godt. Men vi må prøve at se. Jeg simulerer lige nu
en tand mere. Og det bliver, hvad skal vi sige? Skal vi tage, vi tager resten af sæsonen. Og så ser vi, om ikke FCK, de er blevet mestre. Det tænker jeg umiddelbart, de er. Men lad os prøve at se, hvad der sker. Om FCK, de kan vinde mesterskabet i den her nordiske liga. Første sæson af den nordiske superliga er nu blevet gennemspillet. Og vi skal se, hvem der er blevet mestre. Det er ikke, ja, det var nok lidt som jeg forestillede mig. FC København er blevet mester, klarer mester endda. Det er jo ikke den, vi skal se på mesterskabsgruppen. Sådan, ja. De var med 15 point foran Rosenborg BK, hvilket jeg tænker er rigtig, rigtig flot af dem. Det må jeg sige. Damandøj og Michel Santos og Bjørn Johansen, alle tre scorede 16 mål. Så det er meget flot. Skal vi lige se Bentner? Nu havde vi lige den i går med Bentner. Han er ikke engang. Jo, han har spillet lidt. 4-5 kampe. 4 kampe og 5 indskiftninger, 2 mål. Det var lidt ligesom det, vi så i går. Så han er ikke blevet ret meget bedre siden sidst. Men det var simpelthen mesterskabs... hvad hedder det? Det er den nordiske Superliga. 3 ud af 6 hold var danske. 2, eller 1 svensk og 2 norske hold kom med. Og ja, jeg tænker egentlig, at det er meget godt billede af styrkeforhold mellem norsk fodbold og dansk fodbold. Det er jo, at vi simpelthen bare er. Vi er bedre i Danmark. Og se puljerne her til nedrykning. OB, det bedste danske hold. Indrykningspuljerne. Overbevisende. Molde, IFK, Göteborg, HJK. Altså jeg må sige, de her finske klubber, de er bare ikke særlig gode, det må man sige. HJK skulle være den bedste klub i Finland. De har ikke klaret sig særlig godt. Det kan i hvert fald konkludere ud for det her. Så FC København, nordiske mestre. Det er meget godt bevis. Jeg vil sige tusind tak, fordi I så med. Det var et meget kort, men lille spændende eksperiment, lige for at se, hvordan er styrkeforholdet mellem de norske og svenske og danske hold. Tusind tak, fordi I så med. Næste weekend er nye eksperimenter på programmet. Hvis du har nogle idéer, så skriv til mig. Så skal vi prøve at se på det. Kan det godt. Hej hej.